Jeg skal bruge min HF til at have en gymnasial uddannelse. Jeg skal være sygeplejerske, så jeg skal bruge den til at kunne komme ind på min videre skole. Lærerne på skolen er rigtig gode, fordi de ligesom inddrager sig selv i klassemiljøet hver dag og sørger for, at alle trives og har det godt her. Det betyder helt klart rigtig meget for mig, at vi ikke decideret får årskarakterer, at vi kun kan få de karakterer, som vi får, når vi går op til eksamen, fordi at jeg præsterer meget bedre, hvis jeg går op til en eksamen, i forhold til at skulle sidde og række hånden op i klassen. Jeg synes, at lærerne de er rigtig flinke. De er gode til at hjælpe, hvis man har behov for hjælp. Lærerne tager så meget af en. Hvis man for eksempel døjer med noget derhjemme, så kan man altid komme ned og snakke med sin studievejleder om det. Eller hvis der er noget, der presser på, så kan man altid komme og snakke med en af lærerne. Kom og se min klasse. Jeg elsker, at jeg går på en mindre skole. Nu kommer jeg selv fra en kæmpe stor efterskole, hvilket var... Det var lidt for meget for mig, synes jeg. Jeg elsker, at vi kun er én klasse, fordi så får man et meget bedre sammenhold. Og så kender man også bare alle. Jeg skal bruge min HF-uddannelse til at komme tilbage i skolemiljøet og få min grunduddannelse. Fordi jeg tidligere i livet ikke har fulgt med og være så god til det. Og her der bliver jeg taget rigtig godt om og ligesom komme tilbage i skolemiljøet igen. Det er fedt at starte på VUC i Glamsbjerg. Man har et godt sammenhold heroppe. Og så er der heller ikke lige så mange lektier, som man for eksempel har på et almindeligt gymnasium, som en STX for eksempel. Jeg kan anbefale HF til dem, der godt kan lide et lille miljø. En lille skole, med, hvor du bliver set og hvor du bliver hørt, og hvor der er plads til alle. Det er her på HF Glamsbjerg.